vil introducere dig for en buddhistisk åndedrætsmeditation, som var den første meditation, jeg lærte, da jeg kom ud i templet i Nordøst-Thailand, da jeg rejste rundt, da jeg var 20. Det handler egentlig om, at man træner sindet til at følge åndedrættet. For nogle gange er det svært, måske er det nemt for dig, men det er i hvert fald en rigtig god basismeditation, der kan laves alle vejen. Så du sætter dig godt til rette. Du kan sidde med fødderne i jorden, du kan sidde i skrædderstilling, du kan ligge ned, stå op. Hvad der føles rigtigt for dig. Bare du sidder godt, så du ikke har ondt nogen steder, og du har rimelig ret ryg. Så flowet kan køre hele vejen igennem. Og så lukker du øjnene stille og roligt. Lægger mærke til dit åndedræt, hvor du trækker luften ind gennem næsen. Følger det ned i maven. Lige en pause, når du kommer derned. Og så luften, der løber ud igen gennem næsen. Hvis det er rigtig svært bare at følge luftens ind- og udflow der, så kan du forestille dig, at du har et lille stearinlys. Simpelthen visualisere for dig, du har et lille stearinlys, som du trækker ind og ned i maven og til den lille pause, og du tager med op igen. Så du ligesom har noget, du skal visualisere. Det her, det skaber god træning for sindet til at det kontrollerer sig selv. Du vil sikkert blive forstyrret af tanker, men forestil dig, at det er lidt ligesom et tog, der kører igennem, og at når der kommer en tanke, registrerer du det, men at du behøver ikke at hoppe på toget. Du behøver ikke følge med tanken. Så når du har fundet ud af, at der var en tanke, så går du bare tilbage, tager en ny vejrtrækning, hvor du følger dit åndedræt. Så og måske er det mange gange, du ryger væk, og måske er det ikke så mange gange. Det er ligegyldigt. Du bliver bedre til det efterhånden. Og du vil stadigvæk bagefter, selvom du bliver forstyrret indimellem, vil du bagefter stadig kunne mærke en forskel. Det er jeg ret sikker på. Så prøv at sætte dig til rette og følg dit åndedræt. Og giv dig selv 5 minutter hver dag. Måske et kvarter, måske mere. Men lidt hver dag er bedre end ingenting. Så det er noget med at skabe rum til det. Det som meditationen gør, det er, at det kan give lidt mere klarhed og give lidt mere ro i dig. Give lidt ro i tankerne, så du får mere overblik til din hverdag. Du bliver bedre til at træffe beslutninger. Også om, hvordan du håndterer en hverdag, hvor der kan være rigtig mange opgaver og rigtig mange ting, du skal. Og rigtig meget ansvar. Så jeg vil ønske dig rigtig meget held og lykke. Prøv den her meditation med al den tid, du kan finde til rette. Men som sagt, lidt er bedre end ingenting. Så prøv det. Det virker. Jeg bruger den stadigvæk næsten hver dag. Den her øvelse, som jeg lærte for snart nogle år siden. Så held og lykke med det.